jeg vil til at bygge en maskine, vil jeg, ja. Og i dag, så er det sådan lidt koldt her i værkstedet, derfor jeg både har hue på og kæledrag, fordi at det er jo sådan rimelig koldt udenfor nu her, og det har så sin indvirkning på, at jeg har sådan lidt problem med at holde en rimelig temperatur hen i værkstedet, og lige nu så er det faktisk kun 8 grader samme hen i værkstedet. Og eftersom at det bliver sådan noget rimelig stillestående og måske stille siden af arbejdet, jeg skulle rode med, så er det med at få det tøj ud, ja. For snart lang tid siden, der stod jeg og rode med den her, og sagde, at jeg ville bruge den til at lave en sjov maskine med, ja. Og det der så går i gang med nu, hvor lang tid det kommer til at tage, det ved man aldrig. Bliver det rigtig smart at se på? Det ved man aldrig. Kan man komme til at bruge det til noget bagefter? Det håber jeg på, ja. Hovedreglen er jo som altid, jeg skal prøve at se, om jeg kan stykke en maskine sammen af blandt andet den her. Og så også en masse andet skrammel, som jeg har her i værkstedet, fordi det går ud på, at man skal helst derud og købe noget. Nej, man skal bruge det, man har over hylder. Ja. Og nu må jeg se, om det lykkes det her. Og nu tager jeg den sådan lidt i etaper, den her. For ligesom sådan hurtigt at fortælle, hvad det her det går ud på, så skal jeg lige snuppe, når jeg har til at stå hernede, ja. Fordi på et tidspunkt sidste år, der stod jeg og fjollede med den her en dag. Ja, fordi jeg gerne ville have sådan en rimelig, fin, dejlig kompost til vist nok nogle potteplanter eller noget, jeg stod og rodede med. Og så brugte jeg den her som sådan en si eller en sol til lige at proppe det her ned, stå og sådan ryste med den, og så kunne det så falde ud i de her huller, der i den her. Og jeg kan ikke huske, om jeg sagde det på den der film, der var stået rodet med det, men jeg har i hvert fald tænkt, at det her, det burde at kunne laves rigtig meget smartere. Ja, sådan det var meget nemmere, ja. Fordi man kan sige, at når man har sådan en her, så kunne det være rimelig nemt bare sådan lige lave sådan en rundel fætter her på enden, uden at krydsfinde eller et eller andet, og så lige skrue den på noget, og så en aksel noget her på enden, ikke? Så kan man stå og putte sit skrammel ind her, og så kunne den så køre rundt, måske ved hjælp af sådan en gearmotor her, eller man kunne også måske have lavet det sådan, det kunne passe på en boremaskine, fordi jeg har faktisk sådan en boremaskine til at hænge hen bagved, så man kan låse sådan, at den står og kører sig selv, og der er så trinløs hastighed på, så kunne man godt have gjort det. Men nu tænkte jeg jo, nu når man skal i gang med at lave sådan noget her, så kan man lige så godt prøve at gøre det ordentligt, hvis man ellers kan, ja. Og så lidt meget større måske, ja, sådan rigtig gur igen, så det syger jeg nøje, ja. Og det her, det kommer så til at gå ud på, at jeg skal have den her fætter her. Lige nu så starter vi kun med, at den står på den her ramme her. Men jeg skal så have noget sat på enden af den her, som i hvert fald, at jeg synes, der er smart. Og har vi så noget, vi kan sætte på enden her? Det har vi måske. Det, som jeg vil gøre her, som jeg synes måske er lidt smart, det er, at jeg vil lave det her sådan, at det bliver nemt for mig at kan pille den her gearmotor af den her maskine her. Så er der måske nogen, der siger, hvorfor vil du gøre det? Men det er jo så fordi, at der er måske en rimelig chance for, at den her maskine kommer til at stå udenfor på et tidspunkt. Og så for den her motor ikke skal være ude i vind og vejr, så er der sådan lidt nemt at pille den af. Og derfor, så synes jeg, at det er rigtig smart. Ja, rigtig smart, at der sidder sådan en koblingsfætter her på. Ja. Sådan sjov her. Og det vil så gøre, at nu hvis jeg synes, det er sjovt at pille den her, så er der bare lige at løse den fire bolde her. Og så trække den her motor ud. Og så kan resten sådan set få lov til at passe sig selv. Men nu er der så bare lige lidt en have det her. Det er jo, at jeg skal lave noget her på enden her. Og det kommer så til at gå ud på, at jeg godt kunne tænke mig, at her for koblingen af her, og så her, sådan cirka det her stykke jern sidder, der skal have et eller andet konsol med nogle lejer i, så man kan sige, at jeg har koblingen her, der går over i det konsol, og så på enden af det der konsol, så skal jeg så have monteret mig sådan en fætter her. Bare meget større, ikke? Ja. Og grunden til, at jeg gerne vil have den der kobling der imellem, der i stedet for at sætte sådan en her direkte på motoren, er så igen, fordi så bliver det nemt for mig at skille det, hvis jeg synes, det er sjovt. Og også, at jeg synes måske, det ville være en dårlig idé,
hvis man tager sådan, og den bliver rimelig stor, sådan en tynde fætter, der skal sidde herude på enden, så hvis man kobler den direkte på akslen her, så når hvis jeg er uheldig, at jeg ikke får det til at blive helt lige det her, så kan du måske komme til at vride den der aksel der. Nu kommer det her så ikke til at køre sådan helt vildt hurtigt godt nok, men alligevel er. Ja. Så så må vi jo så lige se, om vi kan finde et eller andet, som man kunne knalde på der. Ja. Det kunne jo godt være, at jeg har noget. Ha! Prøv lige at se der. Det er en fe. Synes jeg i hvert fald, fordi den her, der sidder noget lejer herinde i her, blødt. Og vi har en aksel i den anden der, med sådan en fin nodgang i, ja. Og så har vi en aksel her i den anden ende med sådan en fin nodgang i. Og det her, det tror jeg på, det godt kan komme til at holde til sådan rimelig godt og grundigt noget, ja. Måske kan det være på et tidspunkt, at jeg skal smukkesere lidt på det her, for at få det til at se lidt pænere ud. Fordi at noget af det her er så ikke nødvendigt, det er der. Men det kan så være, at jeg med fordel kan bruge noget af det her til noget af det afsluttende, jeg skal lave på et eller andet tidspunkt på det her. Ja. Og nu kan man sige på en måde, så den lige ligger til højre ben, den her gør. Ja, ja, det vil den da. Tag den bare lige den der. Knaller i den der. Ja, væk med dem her. Op på rammen her med den her. Og så får den her fætter her boldet fast her på. Men sådan fungerer livet jo ikke engang imellem. Fordi det er så uheldigt, at det hul, som vi har i enden af den der kobling der, passer ikke på de aksel her. Den der hul, der er nøg med forbi dit. Men nu har jeg jo så en dejlig kasse til at stå her. Ja. Med en masse sjove ting og sager i. Og nu håber jeg så på, at noget af det, der ligger nede i den kasse der, gør, at jeg forhåbentlig meget nemt kunne få den her fætter her til at passe på den der. Nu har jeg så lige næsten tømt min kasse der, over der. Og nu var jeg så heldig, at nede i den kasse der havde jeg blandt andet to aksler, som passer til den her. Og så har jeg faktisk tre andre af sådan nogle koblinger her. Ja. Og jeg har en her, hvor der så sidder sådan en klemmebøsten i den ene ende, og også i den anden ende. Og nu ved jeg, at den der passer herpå. Og nu synes jeg også, det er sjovt, at jeg har lidt ekstra af det her. Fordi at nu skulle det jo gerne gå sådan, at den her maskine, jeg får lavet her, skulle kunne bruges i lang tid. Og det sjove det her skulle også gerne være, at den måske kunne bruges til flere forskellige ting. Ja. Så er det måske rart nok at have lidt ekstra stumper. Ja. Og nu skal jeg så bare lige have fundet ud af, om at det er så heldigt, at den her bøsning, som sidder i den her ende her, om den passer på den der aksel, der sidder på min gearmotor der. Og sådan lige øjemålsmæssigt at dømme efter det, så tror jeg ikke, at det er helt tosset. Men der er kun én eller to måder at finde ud af det på. Den ene måde ville jo være lige at måle den der aksel der på gearmotoren, og så måle den der bøsning der indvendig. En anden måde ville jo være at pille den her fætter her af, og så se om at jeg kan få den her møjet på akslen der. Vi vælger den hurtige løsning, ja. Vi tager nemlig lige vores falket skyelærer fra hjem og fix. Ja, og så laver vi lige lidt måltænding her. Og nu kan vi så starte med at tage mål på den her fætter her indvendig. Og den er så okay. 24 mm næsten. Nu tror jeg måske, jeg får et lille problem. Ja. Fordi at den her er 25 mm. Det tror jeg ikke på, at det kommer til at gå, det her. Jeg tror ikke på, at det kan lade sig gøre. Når den her er en millimeter mindre, og må den på den der aksel der, uden den knækker, og så være heldig at spænde det sammen.
Så er spørgsmålet så lige, hvad skal jeg så lige gøre? Ja. Det er sådan set lidt noget skidt det her, fordi at nu havde jeg jo håbet på, at det der, det passer sammen. Men der er måske en udvej. Fordi jeg kunne måske gøre det her på to måder, for at få det her til at passe sammen. Og måske tre. Men nu til at starte med, så vil jeg prøve at se, om det kan lade sig gøre for mig. Og få en aftrækker stavlet på den der, og så se om jeg kan få den rykket af akslen. Den er godt nok noget rusten herinde i enden her. Men nu har jeg så for lang tid siden, ned igennem det der hul, hvor den der pinolbold sidder i her, fyret noget olie ned igennem. Så nu håber jeg på, at det måske har stået over sådan en lang tid her, og søbe lidt ned i det her, så den helst skulle være lidt nemmere at få af den her. Så har jeg fået min aftrækkerstavle på her, og nu skal vi så se, om at det her måske vil give sig sådan lidt nemt, stille og roligt. Hey, hvorfor passer den her ikke på? Så dykker vi lige herover ved siden af, og så ser om vi har en anden en, som passer. Er det her måske lidt bedre? Det var overhovedet ikke bedre. Hvad så med den her? Er det bedre? Hey, det hjælper en hel del. Så tager vi den sæde for. Nu er faren måske også for, at den her aftrækker her kommer til at trække skævt på det her skidt her. Nu drejer min motor også her. Sker der noget her, eller sker der ikke noget? Umiddelbart så ser det ikke ud til, at der sker ret meget. Jo, nu kommer den. Stille og roligt her. Det kan vi godt lide. Så skal vi lige dreje den her, så den ikke kommer i klammeri med det her stykke vinkeljern hernede. Kan jeg holde den her samtidig med? Nu burde det være sådan rimelig tæt på, at snart ved at være der her. Og det har faktisk gået sådan rigtig dejligt nemt det her. Men nu kan jeg også se, at... Hey, det var det. Nu kan jeg så også se, at i sin tid, der har det blevet samlet. Så har det også fået noget kårfedt eller et eller andet herind på, sådan at det kan være helt vildt tørt. Sådan som jeg ser det her, så har jeg tre muligheder. Mulighed nummer et, det er, at jeg piller noten ud af den her aksel her. Ja. Så starter jeg motoren, og så tager jeg en vinkelsliber med sådan en flapskive på. Og så holder jeg den på akselen her, mens den kører rundt. Og så slipper jeg akselen 1 mm ned, sådan at den kommer til at passe på den der fine bøsning, jeg har der. Ja. Vil det være genialt at gøre det? Nej, fordi det er aldrig nogen ting, der kommer til at passe helt 100. Nej. En anden ting, som jeg kunne gøre, det var, at nu hvis jeg tager en af de her halvdele her, som jeg har overskud, hvor jeg ikke har nogen bøsninger til, sætter den op i drejebænken og borer den ud herinde i, sådan at den bliver plan herinde i, så den ikke er konisk, ligesom den her den er. Du. Og så tager den her en anden en, som jeg lige pillede af lige før, og drejer noget af den, og så laver den her til en bøsning, som kan puttes ind i den her, så den kommer til at spænde det her sammen. Ja, det kunne man gøre. Men man kunne også forsøge at gøre noget andet, fordi at det, som jeg lige lurer på, det er, at nu har jeg taget den her klemmebøsning her, og spændt den op i den her fætter her. Hvad nu, hvis man gør forsøget på at tage den her, og så sætte den op i drejebænken, og så dreje en millimeter af den her klemmebøsning her. Ja, så den passer på akselen. Det ville måske være genialt. Nu er der så bare et lille problem her. Og det er jo, at hvis jeg drejer en millimeter af den her, så har jeg ikke vildt meget gods tilbage ind til de der to umbraco-bolde, som man skal bruge, når man spænder den her sammen. Ja. En anden hage er også, at nu ved jeg ikke, hvad for noget stål de her klemmebøsninger er lavet af, om jeg overhovedet kan dreje i den med det udbrudderstål, jeg har, som ikke er særlig godt. Men man kunne jo godt forsøge, ja, fordi man kan sige, at hvis jeg ikke kan bore den her ud, den her klemmebøsning ud, så har jeg en anden mulighed tilbage. Man kan sige, hvis nu er jeg heldig at ødelægge den her,
så sker der ikke så meget ved det, fordi jeg har stadigvæk i mulighed med at få til at virke. Nogen vil måske sige, fis ud og køb så en ny koblingsfætter her, eller fis ud og så køb en ny klemmebøsning. Men det er jo ikke sjovt, vel? Nå, det er måske svært at se det, men nu har lige prøvet sådan lige lidt så stille og roligt lige at lege lidt med den her bøsning op i drejebænken lige i kanten af den. Og det ser faktisk ud til, at jeg godt kan høve noget af den med det der udbordstål, der jeg har der. Så nu er det bare at se, om man går fra hero til zero eller hvad. I hvert fald efter skalaen på drejebænken, så har jeg taget en millimeter den her nu. Noget spørgsmål, så bare lige se, om det passer. Nu er jeg rimelig spændt på at se, hvordan at det her det passer. Og nu har jeg så pudset min aksel her rigtig pæn ren, og hvad jeg ikke kan se, fordi det sidder på den anden side. Nu har jeg pillet noten ud af den. Og nu lad os så lige give det her lidt olie. Fordi man skal sige på en måde, at man kan jo bare lige måle sig ud af, om det passer det her. Det kan man sådan set også, men nu er der så bare lige en lille have det her. Det er jo så, at dengang hvor jeg satte den her op i drejebænken, i den der, hvor senden er henne, derovre var den, jeg lige har sat den op i den her. Så har jeg spændt den her klemmebøsning her helt sammen. Og nu hvis jeg så har boret den her ud, sådan den var 25 mm indvendig, så vil jeg få et lille problem, fordi så vil den ikke kunne spænde omkring akslen. Men nu er den så slappet helt af den her. Og nu er jeg godt nok spændt på at se, hvordan det her går. For nu skal det jo helst gerne passe det her. Og det skal jo helst gerne passe sådan. Ikke for stramt, fordi så kan jeg være uheldig, at jeg flækker min bøsning her. Det er sådan lige før, at jeg vil sige, at det passer lidt for godt det her. Jeg burde måske have taget lidt mere af den. Jeg kunne lige få den ind over enden her. Og nu åbner den så rimelig meget her. Hvor har vi den her fætter henne her? Okay. Du. Så skal vi vende sådan her. Og vi skal vende sådan her. Fordi nu har jeg vendt den forkert. Jeg tror, jeg bliver nødt til og tage lidt mere af den. Ja. Selvom jeg ikke er glad ved det. Fordi jeg var faktisk så heldig at få den til at blive rimelig pæn blank herinde i. Okay. Nu prøver vi lige igen, og den her gang så prøver jeg lige på lidt en anden måde, fordi nu har jeg sat bøsningen her i min koblingshalvdel her, ja. Nu lad os så prøve at se, om jeg kan være heldig at få den på, fordi at så ved jeg i hvert fald, at jeg ikke kommer til at udvide den sådan helt vildt for meget. Åh, det passer stadigvæk rigtig godt det her, men nu passer det faktisk rimelig fint det her. Ja. Om jeg ville, så har jeg ikke nået den i her endnu. Det er der måske nogen, der kan lure hvorfor, at jeg ikke har den der nået endnu. Lad os lige prøve sådan lige løslig at spænde de her to pinolbolde for at se, hvordan det trækker sig til det her. Og det ser faktisk ud til, at det er helt ringe det her. Ja. Ja. Sidder den sådan. Næsten, ja. Nu er det ikke vildt meget at spænde den. Nu ser man, at jeg kan være heldig at løsne den her, så tager den af igen, uden jeg behøver, så skal til at flytte en af de her bolde her. Fordi at for dem, som roder med sådan noget her, eller har rodet med sådan noget her meget, ved, at nu har jeg lavet et lille problem for mig selv. Og problemet var der faktisk allerede fra starten af. Ja. Nu ser man den her. Det kan vi godt. Haha. Nu ser man, at man kan skubbe lidt længere ind over her måske. Ja, det kan vi godt. Så.
Ja, ja. Fordi at nu eftersom at jeg har drejet nu af den her bøsning her inde i her, så giver det jo så også lige et udslag i, at den her nogang, som er den her bøsning her, den er blevet sådan lige lidt mindre i det. Ja. Og nu sad der jo så en not i den her før. Ja. Og den ville så være alt for høj til at kunne få min bøsning på. Og det var den så også til at starte med. Men nu har jeg så nogle andre nogen til at ligge herovre. Ja, jeg har faktisk en helt ny, og så har jeg brugt en. Som så er lige knap så høje som den, der sad der. Nu er spørgsmålet så lige om, at en af dem her, og den passer i højden. Nu skal jeg lige se her. Det ser faktisk ud, som om den brugte her. Den måske er lidt lavere end den anden. Men hvis ikke det gør det, så er det så ikke så svært, fordi så kan jeg bare lige slippe nu af den der nu. Der nu er det faktisk en rimelig heldig, den her lige passer i længden her og alt muligt andet. Ja. Nu har jeg så lige drejet lidt på motoren, og så får min nu gang op i toppen. Nu vil jeg så prøve den ene af dem her. Og så får den sat i her. Og så se om det er nok. Eller om den er for høj. Det er det, jeg mener. Og umiddelbart så tror jeg faktisk, den er det. Nu har vi altså ikke meget plads at kigge på her selvfølgelig. Vi har den der. Vi har den her. Cirka. Hvor det er svært at se nu her. Hvor meget mere jeg skal have af. Men det bliver faktisk en hel del, jeg måske skal have den her. Men nu har jeg overvundet den ene af mine problemer, og det her, det er dæmme et nemt problem, ja. Nu kan jeg lige igen vise sådan en lille trick her, hvis man kan se det her på kamera, fordi at nu tog jeg så en fil, og så begyndte at file på enden af den der not der, og jeg ved ikke, man kan se det her, men herude i enden har jeg filet på den, og nu har jeg så lige stået og kørt den. Bare sådan med hånden op på en fil. Og nu skal jeg så bare have filet så meget af den her op, at den her blanke overflade, jeg har her, jeg får den hele vejen ned til enden her, så passer det, fordi at så skulle vi sådan næsten være ved at være der, hvis jeg ellers skulle snakke. Det her, det bliver super godt. Prøv at se. Lidt. Sådan. Nu ser man kan tage den tilbage igen. Ui. Det kunne jeg godt. Det passer faktisk ligesom det skal det her. Men nu er der måske nogen, der vil sige, nu har der godt nok ikke meget tilbage af den der nu der, og det har jeg heller ikke. Men eftersom jeg bruger sådan en klimbøstning her, så samtidig med at noten holder min kobling her, så spænder den der klimbøstning jo også omkring akslen. Og nu ser det så sådan ud, han for enden af. Og nu var jeg faktisk lidt heldig, at jeg havde noget skrammel til at lægge på lager. Ja, det kan jeg lige vise jer lidt, fordi at nu sidder min klimbøsning i den ende her. Og faktisk, da jeg drejede den her bøsning ud, der brugte jeg en anden en af de her koblinger her, fordi at den er nemlig lavet på en anden måde. Skide irriterende måde at lave den på, fordi her, der har vi nemlig den største del af den koniske ende, eller del på den her kobling her, om på bagsiden. Og det betyder så, at nu hvis jeg skulle have brugt den her til at sætte på min gearmotor der, så ville jeg have fået klemmebøsningen til at sidde her om på bagsiden. Og hvordan i dalen, hulen og nøg ville dem der have skruet sådan nogle bøsninger der sammen kunne synes det var sjovt at kunne få stavlet sine Umbraco nøgler herom bagved og spænde det her skidt. Det kunne så nok godt lade sig gøre, men man har så bare problemet, når man på et tidspunkt skal den der af igen. Fordi så er man nødt til, når man løsner sådan en fætter her, hvis der er nogen, der ikke lige ved, hvordan sådan de her fungerer, så går det ud på, at der sidder to bolde her, som man spænder, når man sætter den på her. Fordi så trækker man hele skidtet sammen, som den af bøsningen her, den kommer til at klemme omkring aksen, når man så skal den af igen. Så løsner man de der to bolde der, tager dem helt ud, så tager man den ene af de der bolde og putter i det hul der. Fordi så virker det her hul som aftrækker, så kan man trække hele skidtet fra hinanden, så løsner man den her,
og så får man en børstning der til at sidde tilbage på akslen, som så er rimelig nem at få af. Og det er også derfor, jeg synes, det er sjovt med de her koblinger her med de der børstninger på, det er, at det er nemt at skille det, hvis ellers man smører det rigtig godt, når man samler det. Ja. Så det her, det bliver faktisk ikke rundt af helt ringe. Nej. Ja, nu begynder det så lidt nærmest slutningen på filmen her i dag, men nu opnåede jeg så lige en af de ting, som jeg gerne ville, fordi at, nu kan jeg komme lidt videre her, efter jeg fik det der skrammel til at passe. Det var faktisk helt dejligt. Fordi at, så kan jeg tage ham her og fætteren her og sætte på her. Hvis ellers ikke kan ramme det her. Og så er det jo super godt. Og nu ved jeg så i forvejen, som jeg sagde for et tid siden, at den her fætter her passer på den ende på den her aksel her, eller også på den anden her. Det kan jeg så selv bestemme jo. Så bliver det næste træk her jo at få den der til at passe sammen med det her. Og det betyder så, at jeg skal have de der to fætter, der er skåret af, fordi de kan ligesom ikke være der, fordi så er der ikke plads til, at den her fætter, der den kan være her. Så det burde jo være skide nem, ikke også? Ja! Men sådan er livet bare ikke, nej. Fordi at jeg får nemlig et helt andet problem, ja. Og også et tredje problem, som jeg godt vidste på forhånd, ja. Og hvad det så er, det kan vi så se nu, når at, jeg på et eller andet tidspunkt går videre med det her. Så det var det for i dag.